Du griner med det samme. Kan vi lige prøve at gå igennem, hvad vi skal bruge til, til Tour de France 2. Jo. juli? Jo. Vi har jo den der tegnekonkurrence for børn. Ja, og aktiviteter fordelt på hele dagen. Og der bliver selvfølgelig en grillpølse og en fadøl. Så har vi home trainer ude på gaden, hvor man kan køre en konkurrence. Tour de France i Nyborg. Der bliver stemning, der bliver masser af hygge og halløj her i Nyborg Cykler, sammen med Nyborg Cykelklub. Vi håber, vi ses. Du står sgu da og griner for helvede, altså.